Her har du klaveret, du og din nabo vil elske. Kawai Anytime Model K200ATX. Kawai K200ATX er et akustisk klaver, som har et Anytime-system indbygget, der giver dig mulighed for at spille med hovedtelefoner, uden andre bliver forstyrret. Når du slår Anytime-funktionen til, giver det dig mulighed for at spille på alle tider af døgnet, så du ikke forstyrrer dine naboer eller andre medlemmer af din familie, der gerne vil andet end at høre dig spille netop nu. I modsætning til digital klaver, hvor du også kan sætte hovedtelefoner til, er dette et rigtigt akustisk klaver. Der er strenge, mekanik og sangbund. Da mekanikken aktiveres, når du trykker ned på tangenterne i Anytime Mode, får du mulighed for at nuancere tonen på en måde, du ikke kan på digitale klaverer. I kontrolpanelet kan du vælge mellem flere forskellige lyde, ligesom i et digitalt klaver, og der er også metronom og optagefunktion. Kom forbi og prøv et spændende klaver, du og din nabo vil elske.